Hey dudes, det er Kom Kina, og velkommen tilbage til ARK Survival Evolved. Hvad er det der for en? Den kommer til at bide den der. Velkommen tilbage til ARK. Jeg håber, at jeres dag er mindst lige så fed som min er for min. Det der er rigtig. Hvad er det røde det op? Der er så mange ting. Vi er tilbage til så længe siden. Lille smule om serveren. Det her, det er Fjordur. Noget af den stil hedder det, ikke også? Det er det nye map, der lige er kommet. Prøv at se det der træ. Det skal vi da fælde, mand. Vi skal da bygge base til det der træ. Det er livets træ. Det er Yggdrasil. Det skal fælles, skatte. Så er det sagt, ikke også? Det er en modded serie. Det er en kæmpe modded serie. Men det er med nye mods. Mods, jeg ikke har prøvet før, tror jeg. Det har spillet mange aksesonger. Jeg vil ikke afvise det på tidligere tidspunkt. Men jeg kan i hvert fald ikke huske det. Vi spiller Pyrea Mythos Evolved. Og jeg har taget hele baduljen af ekstra mods, der er smidt på. Så der er Pyrea Mythos Evolved, som er sådan the basic mod. Og det hele er balanceret omkring vanilla, så alle dyrene er sådan set valide. Alt er vanilla, bortset fra at vi har skruet voldsomt op for sværdesgraden, så de kan blive op til level 600, ligesom vi plejer. Og så har vi taget alle de ekstra mods, der er at smide på til Pyrea. Det vil sige Pyrea Second Chapter, ingen idé om hvad det gør. Alle mulige additional creatures ude i vandet ind til lands, og alt muligt, ingen idé om hvad det gør. Men det tilføjer en hel masse ekstra dyr. Så har vi endnu et, nu siger vi, det er kun mig, så har vi endnu, der sagde det igen, endnu et mod, som tilføjer ekstra dyr. Det er sådan nogle fantasivæsner, og fordi det ikke er ligesom Primal Fear, hvor Primal Fear ligesom overtager og skaber de her dinoer, der er fuldstændig vanvittige, så burde det være balanceret omkring vanilla, så vanilla og dinoer faktisk også er fine. Lad os lige starte med at få stamina op, ambition en lille smule, lad os lære noget stuff. Vi vil gerne... vi har et mod på, så vi lærer alt automatisk. Det... Hvad kan vi implant? I don't know what that... Equip this implant to any creature from additional creatures. Kami creations. Oh god, jeg kommer ikke til at kunne finde rundt i det her overhovedet. Vi vil bare tage det stille og roligt. Men lad os lige starte med at lave en... er der FMK... Er det dem, der er reusables? Det er dem, vi vil have. Kan vi ikke lade dem? Der skal vi lige bruge flint. Det er dem, vi vil have. Der er dem der. I got it. We got it. Det er så lang tid siden, jeg kan... Hvad skal vi med det her? Okay, det er meget godt. Flint! We gotta get that flint, man. Så vi starter stille, forsigtigt ud. Jeg har ikke tænkt mig at prøve at rush mig igennem sådan den her sæson. Og mit mål sådan er at få 2 episoder ud om ugen. Du ved, ARK er rigtig tungt at optage for mig. Og vi har en lille baby og sådan noget, så jeg skal lige have det til at fungere. Men jeg glæder mig. Jeg er så excited. Jeg vil spille det her længe. Jeg vil bare gerne lige have overstået nogle andre serier på kanalen, som for eksempel Raft, der også har taget rigtig lang tid for mig at optage. Så nu er vi her. Og hvis du er psyched på, at ARK lige nu er tilbage, så vil du simpelthen være tryg på like-knappen. Den ser sådan her ud lige nedenunder, ikke også? Så vil jeg sætte kæmpe stor pris på det. Og så flækker vi lige den her dodo. Ikke også? Hvad hedder du? Wildolf... Tag det der! Sådan der. Okay, kom tilbage. Kom tilbage, don't joke. Sådan der. Vi skal bruge hide, ikke også? Vi skal bruge en lille smule hide. Vi starter bare forsigtigt ud og udforsker. Jeg ved, den der ø derude, ikke også? Den er fyldt med metal. Men noget af det, jeg godt kunne tænke mig sådan relativt tidligt, det er krystal. Og jeg er ingen af dem, hvor jeg skal finde krystal fra. Men missionen i den her første episode, at vi skal bygge os en lille starterbase, vi skal lave et lille startertan, og vi skal sådan set bare komme i gang. Jeg forventer egentlig at dø en masse her i starten, fordi jeg kender ikke engang mappet, jeg ved ikke, hvor noget er. Men vi tager det lige stille og roligt. Lad os se, hvad er det næste, vi skal lave? Lad os få noget armor. Vi skal bruge dodge. I got this, bros. Næ. Cancel. Er det FMK, vi laver? FMK? Det skal være FMK'en, vi laver. Goddammit. Det er et komplet sæt, så vi skal kun lave den her. Okay, glem alt efter god morgen, mand. Vi skal af med... Det er så langt til siden, ikke også? Den der, den skal dø. Og så skal vi bare noget thatch. Og noget viperinos. There we go. Vi har alt det thatch, vi skal bruge. Vi har 4 levels. Og lad os lige få stamina op. 200. Jeg kunne godt... chok! Fik, hvad var det? Jeg kunne godt forestille mig, at vi skal bruge noget fortitude. Vi skal også bruge noget mad, mand. Vi skal da have noget mad. Hjælper det lidt? Det hjælper det lidt. Vi spiser lidt bær. Åh nej! Vi skal ikke spise narcoberriesene. Jeg vil gerne vide, hvad det der er. Bider den og sådan noget? I don't know, man. Okay, FMK. Den der? Det er den, vi gerne vil lave. This is the one. Ikke også? Det er den her, vi gerne vil lave. There we go. Næste skridt tænker, vi skal have samlet, så vi har nok metal til at kunne lave en...
Upgrade station, ikke også? Så bruger 10 metal, som ikke skal smeltes. Men hvis vi laver den, så kan vi opgradere vores stof, og så bliver vi lige 10.000 gange bedre. Ikke 10.000 gange, 5 gange bedre cirka, kan vi blive en værlig. Der var den første metal, her var 2 metal, vi kører det. Nu kører det. Og så skal vi ud have nogle metal tools, også ASAP. Men det kan godt være, det er lidt starterbase-agtigt, men jeg har læst, at der rundt omkring sådan her på stranden, skulle være sådan nogle skibsbrudslignende ting, hvor vi måske kan få noget metal tools. Jeg har sådan lidt, jeg har lige spillet rigtig, rigtig, rigtig meget Apex Legends, ikke også? Og jeg har været til at spille Valkyrie. Så lige nu, der har jeg det som om, hvis jeg dobbeltklipper, dobbelttapper space her, så flyver jeg. Det gør jeg ikke. Nej? Nej? Okay, fint nok. Okay, vi har 2 metal. Det er ikke nok, vel? Vi skal bruge meget mere. Alright, vi har 8 metal nu. Det begynder at nærme sig, ikke? Og skal vi tæmme sådan en som dig? En helt almindelig wireframe parallel 308. Det skal vi ikke. Hvis vi skal noget, skal vi spise sådan en som dig. Prøv at se nogle farver, den der har. Here we go, man. Here we go. Jeg har lyst til lige at se, hvad der er ude i vandet her, fordi der skulle være alt. Åh, jeg kan ikke lide, hvad det der. Hvem har det? Og det er shark people, er det ikke? Ej, det er en dårlig idé, det er. Det er en dårlig idé. Alle kan se det, kom igen. Det er en dårlig idé. Lad være med det der. Don't be that guy, man. Sådan der. Okay. Vi skal have noget metal. Der plejer også nogle små glatte sten hernede, som giver mere metal. Jeg kan ikke se nogen. Okay, der skal vi. Vi får rigeligt metal for det her, så lad os bare køre på. There we go. 10 metals. Okay, så kan vi lave en upgrade, tror jeg. Okay, vi mangler alt andet. Vi mangler selvfølgelig alt andet. Okay, vi mangler alt andet. Fint nok, så får vi bare alt det andet. Hvad var det nu, alt det andet var? Vi skal bruge noget wood i hvert fald. Ah, yeah. Vi fælder vores første træ på serveren. Vi er allerede ved at vise den her server, hvem der bestemmer. Lige nu, der er det ikke... Jeg kan ikke lide de der skygger der. Lige nu er det ikke os, der bestemmer. Altså, hvis der kommer det... Det er den der? Kan du være med skyg? Goddammit. Hvis der kommer det mindste, så flækker den mig, ikke også? Jeg kan ingenting lige nu. Jeg kan zero. Jeg vil bare gerne ikke miste mit stuff. Huh? No. Nej. Er de friendly, tror jeg? Det tror jeg med mig ikke. Okay, vi har vores trofaste spyd. Jeg har ikke tænkt mig at give op. Jeg har bare tænkt mig at gå udenom. Vi skal ikke i krig med shark peoples og hvad de ellers hedder det nu. Jeg tror, det kommer til at blive en intens sæson der. Jeg tror ikke, jeg kommer til at være så OP, som jeg nogle gange plejer, når vi spiller Ark, særlig Primal Fear og sådan noget. Jeg tror, det bliver lidt mere sådan chilleren, lidt mere dødeligt. Det er jo meget rart, er der nogen, der synes. Hvad er det der? Nope. Jeg siger nej til den. Mit problem er, at jeg ved ikke, hvad for nogen der bider, og hvad for nogen der ikke bider lige nu. Vi vil gerne have en sæson, hvor jeg ikke dør en eneste gang, altså. Bider du? Du har ikke en bider. Level 600 female dodo, you going down, man. Hvor skal du hen? Hvor tror du, du skal hen? Jeg skal bruge dit hide, ikke også? Kom her. Hold op. Stop. Sådan. There we go. Giv mig også hide, man. There we go. 22 hide. Så ved jeg flot med en gang. Okay, betyder det så, at jeg kan lave min upgrade station nu? Det kan vi. Så i det, var. Så i det, vi er allerede technological advanced civilization. Det betyder, at vi sætter den her. Det er, så kan vi sætte det der. Jeg skal have det der. Og hvad skal vi bruge for? Attempt upgrade. Skal vi ikke bruge noget af det? Jeg kan ikke lide, den står der og kigger. Okay, vi skal ikke bruge nogen ressourcer for at opgradere det her, eller? Lad os så tage en ressource herfra, det ved jeg ikke. Det er gratis, ikke også? Kan vi lige gratis ting her på kanalen? Ja, det kan vi rigtig godt. There we go. Det her kommer til at betyde en lille smule for min survivability. Jeg burde kunne samle den her op igen, ikke også? Locked. I got it, bros. Vi er klar. Han er klar. Jeg kunne godt tænke mig som noget af det første at finde noget krystal. Og jeg har ingen idé om, hvor vi skal hen. Men hvis vi finder noget krystal, så kan jeg lave et spyglass, og så kan vi begynde at kigge på dinoerne her, så kan vi begynde at se, hvad det er for nogle dinoer. Nope. Vi går den her vej. Det er federe herover alligevel. Det er meget federe herover. Kan vi ikke lave en båd eller sådan noget? Vi kan lave en kano. Og så skal vi have 250 fiber. Vi skal have noget height. Vi skal have noget that. Vi skal bruge mere height. Okay, vi skal finde noget, der kan blive til height. Du kan godt blive til height, men ikke af mig. Au. Altså, det her sted er ret cool. Der er en dilo der. Der er en dilo. Kan vi myrde en dilo? Jeg tror godt, vi kan myrde en dilo. Lad os lige prøve. Hvad er det værste, der kan ske? Jeg så ikke, hvad lavet mig. Den er sikkert lavet sindssyg. Nej. Så drop det der. Han har gjort det! Ja, i hvert fald, så er der med at hide på drengen. Vi fortsætter den her vej. Den her vej er skøn. Det hæver alt det cool stuff. Vi skal egentlig også bare have, så vi kan bygge
Den der kano der, hvor meget er det, vi mangler? Kano. Okay, vi mangler stadig noget height. Og det er nok det vigtigste. Alt andet, det kan vi få lynhurtigt. Det er kun lige height, der er problemet lige nu. Og lidt fiber. Lidt fiber. Så vi færger lige lidt fiber. Og så finder vi en dodo, som vi kan flække. Dodo. Men der er hej mand lige derovre. Nej. Jeg vil gerne dræbe den her dodo, ikke også? I fred og ro. Hvad level er du? Det kan vi ikke dræbe. Og nej, så løber du væk fra den, ikke også? Ja, lige præcis. Lige præcis. Headshots all the way. Sådan der. Okay. Hvor meget height giver det så? Det kunne godt være nok height, faktisk. Lad os lige se. Mere height nu, så man kun fiber og noget thatch. Det bliver nemt nok. Skal bare se her. Fibers. Oh yeah. Fibers all the way. Fibers. Vi samler lige, så vi har 100 fibres. Jeg hører en lyd. Jeg hører en dodo-lyd. Jeg vil gerne dræbe dodoen. Jeg vil gerne ikke møde hejmanden. Det er bare hele det første episode, kommer til at handle om. Hvordan vi undgår at leve ind i hejmanden. Lad os lige få noget thatch. Så tror jeg faktisk, vi kan lave kanonen. Jeg tror, vi har alt, hvad der skal til. 100 thatch. Tror jeg det nok? Nej, det var det ikke. Det var slet ikke nok. Hvorfor kommer han herover nu? Der er golden dodo. Undskyld. Der er golden dodo. Giv mig dit stuff. Oh yeah. Okay. Så laver vi thatch. Det er dig, der laver den lyd. Hvad er det her? Er det en facehugger? Put taming food in last. Hvad for en taming food? Hvad spiser sådan en? Den spiser kød. Gør noget med mig. Wait until it's hungry again. Jeg kan lade for, at vi skal wait until it's hungry again. Vores første tame, mand. Okay, se, vi har 4 levels. Nu smider vi lige lidt i movement speed. Bare lige, vi vil gerne lige have movement speed op på sådan 120-30 stykker eller sådan noget. Så vi har lidt ild i rumpetten, og det bliver vigtigt. Hallo? Er den død? Hvor er den gået hen? Hallo, hvis jeg skal tæmme dig, skal du gå? Jeg kan ikke se den. Jeg kan se dig. Headshot! Yeah! You killed Dodo, ikke? Hvorfor jeg killed Dodo, mand? Og lad os lige lave kanonen. Jeg tror, vi kan lave den nu. Kano. Han er godt! Nej! Okay. Yeah, you better run! Nå, den der. Ikke højere, fordi så hører han os bare. Okay, vi har kanonen nu. Men hvor blev den her, vi er ved at tæmme? Hvor blev den der lille facehugger af? Den er her. Okay, en gang mere. Så har vi den. Prøv at tænke mig at dræbe dig. Hvad level er du? 560, det tror jeg, vi glemmer alt om. Ikke? Det tror jeg ikke kommer til. Okay, den kan kun hedde en ting. Bøvs. Den kan kun hedde en ting. Pick up. Hvad kan den gøre? Enable wandering to... Ej, hvor er den klam! Okay, inden så laver den ikke de der mærkelige lyde, hver gang vi går. Det vil være lidt ulækkert. Okay. Lad os lige set to the seas. Ikke også? Det er det, vi har brug for. Vi har brug for at komme ud til havs og udforske lidt. Okay, vi sætter os i rear. Så summer lige også, mand. Jeg har aldrig brugt kanonen før. Jeg mener, at man kan spawn med kanonen. Jeg ved ikke, jeg har set andre gøre det. Jeg ved ikke, om det er et mod, eller om det er bare noget, alle kan, men... Hvor skal vi sejle hen, du? Sidder man på eventyr, hva'? Kan vi kigge under vandet? Der er sikkert alt muligt farligt, der vil bide hernede. Der er den derovre. Jeg kan ikke lide det der. Lad os holde os tæt ind til land, hva'? Skal vi ikke gøre det? Jo, det tror jeg nok, vi gør. Så jeg arbejder stadig på lige at fuldende modpacken og finde ud af præcis, hvad for nogle mods, der skal være i. Og det bliver sådan et løbende, ongoing projekt. Men nede i beskrivelsen kommer der til at være link. Hvis ikke det allerede nu, så kommer der til at være links til modpacken og ini-filerne, som jeg bruger. Hvad er det derude? Og det gobler. Det er gobbles. Jeg kunne godt tænke mig at komme herop. Så hvis jeg kan se på resource-mappet, så skulle der være krystal deroppe. Men det virker ikke lige som om, det er nemt at komme deroppe. Så vi er nødt til, jeg tror, vi er nødt til bare lige at sejle langs bredden her. Og så se, hvad der sker langsomt hen ad vejen. Jeg starter også medlemsserveren op igen, som kommer til at køre med præcis de samme indstillinger som den her. Så hvis du kunne tænke dig at spille på den, så skulle du være mega fan. Eller derovre, og hop ind på min Discord, fordi det er inde på Discord, alle oplysninger er, det er inde på Discord, det hele sker. Så hvis du ikke går allerede ind på min Discord, så er der link til den ned i beskrivelsen. Lige ned under, ikke? Det her over ser rigtigt ud. Kan I se det? Det ligner et skibsvrag. Og hvis der er en på Pteranodon, så er der formentlig rimelig sikkert. Hvis vi tjekker det her ud, det kan være, at vi finder vores første metal tool til alt muligt stof her. Det kan være, at den her Pteranodon vil tæmmes, hvis den bliver ved med at sidde fast alle mulige steder. Hold left control to beach canoe. Move canoe onto land. Canoe beach pick up to move.
Pick up canoe. Og så har vi den. Her, ikke også? Nej, så er vi klar til at lave en clean getaway. Hvad lever du for? Jeg er bange for alt her. Siger det lige med det samme. I'm afraid of everything. Se, det er allerede der. Kan I se det? Kan I se det? Vi fik allerede nu en... okay, jeg ved ikke, om vi bruger den over vores stof endnu. Men vi fik allerede noget stof, mand. Prøv med hatchets. Hatchets er fint nok. Vi vil gerne have pikes. Okay, hvad laver du? Du sidder uhjemligt fast der, gør du ikke? Kan vi... Okay, han sad så ikke særlig fast alligevel, vel? Han sad rimelig meget ikke fast. Han snød lidt, han baitede mig, og så metal pickaxe, der var den mand. Scrap metal. Cooked meat. Cooked meat kan vi godt bruge. Okay, det er ret cool der. Så de store kasser kan der være tools i, og tønderne kan der være mad i. Om ikke andet, så kan vi bruge toolsene til at grinde dem i vores upgrade station. Nope, jeg sidder fast! Nope. Sejl. Okay, jeg ved ikke, hvad det var, der kom der. Jeg ved ikke, om den stadig er efter os. Vi sejler videre, ikke også? Det er ikke fedt sted at være alligevel. Det er et skraldsted. Sejler videre. Der er meget fedt herover. Nogle valer derovre, der har gang i et eller andet, jeg ikke har tænkt mig at stille yderligere spørgsmål til, men det grønne der... Kunne det være en form for krystaller her? Kunne det ikke? Okay, det kunne det måske godt. Jeg har ingen idé. Jeg er ny til fjordøj, ikke også? Men det kunne godt være krystaller. Okay, jeg har også læst, at der er sådan nogle dyr, der kan springe mithril over. Hvorfor det? Jeg har ikke gjort dig, mand. Okay, du kan ikke lide vand, vel? Wild male Nigerian. Du kan ikke lide vand, vel? Okay, du virker som om, du er fuldstændig pjattet med vand. Okay. You ain't gonna get me now, mans. Vi er færdige, ikke også? Den der, den neder os. Nej! Den er både hurtigere end mig til lands, til vands, og måske også i luften, jeg ved det ikke. Og jeg sidder fast der. Det er ikke fast! Kan du bide mig der? Det kan jeg ned med sagtens. Du har tænkt at ødelægge min kano, har du ikke? Du har tænkt dig at ødelægge min dag, har du? Nej! Jeg ved ikke engang, hvad der sker dernede, mand! Nej, vi er så færdige! Han givet op! Ej! Hvem er du? You were killed by my rotting taibur! Level 80! Okay, vi kan spawn på den. Respawn, canoe. Spawner oven på den, så ikke også? Ej, det gjorde jeg med ikke! Er det ikke kanon, det her? Valgte jeg ikke kanon? Åh, sød krabbe! Nej. Ah, du er bange, hva'? Lad os lige se, hvad sådan en der hedder. Wild male Phosphor Draco. Det er Draco! For ring... Ringes her, jeg skulle til at sige Harry Potter. Du står i vejen rimelig meget. Jeg føler lidt, at jeg ikke fik spawnet på kanonen, som var planen. Så jeg prøver lige at dø en gang her og se, om jeg så kan spawn ved kanonen. Sikke en smuk måde at forsvinde fra den her verden på, hva'? Hvad i al syv søren sker der? Jeg ved det ikke. Men det bliver det sidste, min øjne ser. Den har vinger, den der. Inden vi spawner. Forhåbentlig vil kanonen så den her gang. Respawn at canoe. Here we go. Er det på kanonen-agtigt? Kan jeg sætte mig ned på kanonen og så... Okay, så ses vi bare senere, eller hvad? Starlos. God damn it. Jeg tror, vi er nødt til at gøre noget helt af. Jeg tror, vi er nødt til at angribe det her fra en helt anden vinkel. Jeg tror, vi er nødt til at spawne et meget mere sikkert sted. Få bygget en lille starterbase. Et sted, hvor vi kan spawne med vores seng. Og få vores ting tilbage, hvis vi dør. For lige nu, selvfølgelig handler det primært om at få levels lige nu. Men lige nu, der er lidt irriterende, at hver gang jeg dør, så er jeg bare død. Der er også vandeland. Så spawn helt derop. Skal vi prøve vandeland? Det bliver fantastisk der. Det bliver smukt. Det bliver dejligt. Ja, så ligger der, hva'? Nå, hvem er der nu, der er boss, hva'? Hvem er... Okay, nu regner, så... Jeg ved ikke, om du kan så komme ud, når det regner eller sådan noget. Men... Hvem er nu, der bestemmer, hva'? Hvis det ikke dig mere. Okay, du var så mindre strandet, end jeg troede. Det er birketræer. Jeg hader birketræer. Hvad er du for en? Vi er nødt til bare at prøve at slippe frem. Den bider, den der. Den bider rigtig meget. Smadren. En koelophysis. Det er en fysioterapeut. Men er de også medium? Jeg troede, det hele var easy. Vi tager Vanderland South. Det er easy, ikke også? Det er easy. Så bliver det nemt herfra. Welcome
To my hood, sagde Triken. Jeg er lidt besluttet for, at jeg ikke vil tæmme en Trike i dag, men nu ser jeg, at den er level 600, og den står lige foran mig. Jeg er ikke klar til at tæmme den. Men jeg plejer altid at tæmme en Trike som det første. Hvad? Jeg har lidt lyst til ikke at tæmme en Trike som det allerførste. Det må jeg bare sige. Så det prøver vi at se, om ikke vi kan undgå. Og så synes jeg egentlig bare, at vi skal bygge en lille base her et eller andet sted. Du ser eddermame giftig ud. Female treasure, du er hele mini track, men du ser bare mega giftig ud. Okay, vi skal bruge noget fibers. We need more fibers than this, man. Sådan der. Så lige nu, det er ikke så vigtigt, hvor meget man dør i starten. Det handler primært bare om at få levels, så du kan begynde at lave noget stuff. Kan vi lave en bola? Vi kan lave en bola, dudes. Nej til dig, ikke også? Vi kan lave en bola, og det betyder, at vi kan sende... Vi bruger dig sådan noget. For en bola kan måske redde os en lille smule. Så kan vi måske bola i noget og tæmme det, eller vi kan måske, hvis vi er heldige, løbe fra det, ikke også, hvis det er bola. Så det starter vi lige med nu. Og så prøver vi egentlig bare at få lidt levels. Og måske få en lille bitte starterbase op og køre et eller andet sted her nærheden. Og se, map, hvor er vi henne præcis? Vi er der. Jeg kunne egentlig godt tænke mig at komme længere ned, tror jeg. Vi skal den anden ned af her. Jeg prøver at kigge på sådan, hvor der er ressourcer henne. Og jeg tror, der kommer til at være ressourcer, sådan krystal og sådan noget, længere ned af her. Så starter vi lige. Og så flækker vi lige alle de små dinoer, vi kan på vejen. Jeg er ked af det. Jeg skal bruge de stof, Bas, mand. Headshot. There we go. Fordi vi skal bruge alt deres fiber. Jeg mener deres hide, ikke også? Sådan. Hvad for noget? Hørte du det? Jeg hørte det godt. Hvad skete der med den grønne trike? Nå, nej, det... Vi skal ikke den vej. Vi går den anden vej. Jeg ved ikke, hvad der sker derovre. Men jeg tænker mig at gå den her vej. Jeg kan godt tænke mig min kano tilbage, hvis jeg skal være helt ærlig. Jeg kan ikke lide det. Okay, vi fortsætter den her vej. Det virker ubehageligt, Dan. Det virker ikke rart. Det virker ikke rart. Jeg ved ikke, hvad der er. Der er alle mulige magiske dyr sådan noget på serveren også. Men jeg kan godt lide, at det stadigvæk kommer til at være centreret omkring vanilla. Så de her Pyrea dinoer er sådan en lille smule stærkere end vanilla. Men det betyder ikke, at vanilla dinoerne ikke er farlige. Det kan jeg meget godt lide tanken om. Og så kan jeg godt lide et helt nyt map. Aldrig har prøvet før. Mod vi aldrig har prøvet før. Jeg er så klar, mand. Okay, det var et advarselsskud der. Kombier, nej! Nej. Kombier, de er søde. Lige indtil de ikke er søde mere, så bider de. Jeg er ikke interesseret i at slås mod kombier lige nu. Hvad er det for nogen? Vi er nødt til at finde ud af, om de bider jo. Feed raw meat to tame. Den er level 80. 360, here we go. Hvad level er du, Bassman? Level 100, okay. Raw meat to tame. Okay, det kommer så til at tage rimelig lang tid. Men det kan være, vi kan tæmme den. Hvad hedder den? Austro... Lad os prøve at se, om vi kan lave en sadel til den. Det kan vi godt. Hvis vi har hejden til det, det kunne vi godt have. Wait, vi mangler 15 hejt. Hvor blev du af? Wait until hungry igen. Nej. Jeg har brug for at du hungry igen snart. Det kommer til at tage mega lang tid, det her. Okay, hvis vi får 10 metal, kan vi lave en simple kibble. Jeg ved ikke, om det er simple kibble, den skal bruge. Men 10 metal, det burde vi kunne få, sagde jeg. Jeg var lidt i tvivl, fordi der er alt muligt, der vil æde mig. Det var 3. That's not enough, man. Der er så mange smukke dyr. Der er så mange nye dyr. Jeg kan meget godt lide, at det ikke er så overpowered, som det er i Primal Fear, så det bliver lidt mere chill om det her. Og så alligevel ikke, fordi... Sværhedsgraden er ret høj. Okay, det var 6 stykker. Okay, lad os lige se, om du er sulten igen. Hvorfor er det ikke dig? Er det dig? Wait until hungry again. Hvorfor er du ikke hungry igen, mand? Slap dig. Så er der battle derovre. Så er der battle. Jeg ved ikke, hvem der vinder. Jeg skal have hejden. Jeg håber ikke, den røde vinder, fordi jeg er ret sikker på, at den er... Det er den, der bider. Jeg er ret sikker på, at den anden ikke bider, nemlig. Der kommer til... Okay, den røde vandt. Goddammit. Nej! Hvad har jeg gjort der? Goddammit, mand. Okay. Vi døde der. Hvor kan vi... Kan vi spawn? Vi er som det her er det tætteste på. Det virker bare overhovedet ikke tæt på, altså. Det lyder rigtigt. Var det ikke lige her et eller andet sted? Der skulle gerne være sådan en beacon der, hvor jeg døde. Mit beacon! Der er mit stof! Okay. Hvis vi er heldige, så er dem, vi prøvede at tæmme, flække de her. Det er ikke helt værst. Det er godt for mig, det der. De dræber den jo. Okay, lad os se, om vi kan få vores stof.
Jeg kan se dem, jeg prøver at tæmme, stadig er live. Så, en af, er det en shiny, det der? Okay, de der bider stadig. Okay, vi lader os lige holde os lige i baggrunden til, hvad der sker, ikke? Den er død, ja! Nej! Det er jeg også. Du står bare der og spawn-raper mit lige, eller? Vi gunner den. Ikke det der. Grib nu! Vi gunner den bare. Vi gunner den. Der er mit stof, mand. Transfall. Yeah! Okay, lad os lige se. Kan jeg få... Hvor er mit armor henne? Er det bare gone, eller? Jeg er lidt tvivl om, hvad der sker derovre, men lad os lige se. Hvor meget metal så? Vi har 7. Vi mangler 3 metal mere. Come on. Giv mig 3 metal. Lad jeg overhovedet mere armor? Det kan jeg ikke huske nu. Det er også lige meget, ikke også? Jeg bruger 3 metal. Jeg har ikke fået det eneste. Der var 1 metal, så mangler vi 2 metal. Også. Det tager rimelig lang tid, det her. Vi skal bruge metal tools, mand. Vi er så færdige. Jeg ved, det gør det. Okay, vi mangler 1. Der var den. Okay. Simple kibbles. Det er. Alright. Okay, jeg er egentlig om, hvem af dem det var. Er det dig? Det er dig. Wait until hungry again. Seriøst? De er ikke så sultne, de her, eller? Okay. Den er ikke så sulten, åbenbart. Lad os lige... Nej! Okay, bola. Løb, hvad du kan. Den er bolaget lige nu. Det her, det er min eneste chance. Jeg har én chance. Den er ikke særlig stor. Men vi prøver, ikke også? Vi har en der, hvor meget liv den har jo. Okay, det er meget, vi løber. Okay, hvis jeg løber herover, så mister den muligvis agro. Hvis ikke, så bliver den angrebet af min homies, ikke også? Kom, Kenneth! Alle de andre 0. Simple kill to tame. Hvad laver? Det er ikke dig, vi skal tæmme jo. Er der min ven? Dammit! Okay, men nu er der battle, ikke også? Så er der battle. Så spørgsmålet bare, hvem der vinder nu. Er det min dino? Så er den fortjent at blive tæmmet. Er det ikke min dino? Ved du hvad? Så var det ikke den, vi skulle tæmme alligevel. Okay! Nice, doggy! Ej, hvor er jeg spændt på, hvem der har vundet. Jeg tror, min dino har vundet. Nej. Nope. Jeg tror, min dino har vundet, dudes. Ja! Giv mig mit stuff! Transfer all. Okay. Okay, simple kibble to tame. Okay, hvis vi kan lave en simple kibble mere, så er vi good. Så skal jeg bare have fundet 10 metal mere, ikke også? Så det er nemt. 3 metal. Let's go, mand. 4 metal. Kan vi lige blive halvvejs på den her sten, det kunne være nice. 5 metal. Jeg kommer til at have så meget flint efter det her. Ender ikke, hvad jeg skal bruge til nu. Bare lave pile. Masser pile. Og er vi på 5 metal. Alright, det er fint. That's fine, man. Men lad os egentlig lige se, om der muligvis er nogle lige et eller andet sted, som vi kan høste. Der skete alt muligt herovre før. Helt i den lød. Og jeg tror ikke, der er. Det havde svært meget tegnet. Okay, lad os... Nej. Hvad laver du, homeboy? 520. Så længe du ikke henter dine venner, det må godt være her, ikke også? Hvis du henter dine venner, så løber jeg altså. Eller det, der er værre for dig. Okay, vi har gjort det. Vi har 10 metal nu, så vi kan lave en simple cable. Den der. Here we go. Simple cable. Lad os lige se. Er dig? Ikke dig, nej. Er dig? Hvorfor kan jeg aldrig finde ud af, hvad for en der er? Det er den her. Okay, den er ikke sulten nu. Så lad os prøve at se, hvad vi skal bruge for at lave sadlen til den. Austro. Vi mangler 15 height, og det er det. Kan du give 15 height? Kan du sikkert, men kan jeg dræbe dig? Uden du dræber mig? Ja, jeg har ikke lyst til at prøve. Okay, vi tager en dodo i stedet for. Because that's what we gonna need, man. Dodo for the win. Hey, Bassman. Hvad er der? Hvad siger du til det? Har du 15 height til far? Ja, det havde den. Okay, så skal den bare lige blive sulten igen. Så har vi vores first tame, man. Og det er et awesome tame. Det er et nyt tame. Tame, vi aldrig har prøvet før. Det er så sejt. Og den er 360 eller sådan noget. Det er ikke, fordi den er forfærdelig. Den er ikke fantastisk. Er det dig? Det er ikke dig. Jeg har lyst til bare at dræbe dem, det ikke er. Er det dig med de flotte blå farver? Det er dig. Okay, den er ikke sulten nu. Okay. I mellemtiden, der kan vi jo lige farm lidt wood og lidt thatch.
Okay, pas på, at jeg ikke dræber dem der, ikke også? Pas på, at jeg ikke rammer dem der, fordi så er vi færdige, også? Jeg tænker, at det her er et godt sted at lave en lille starterbase, tror jeg ikke? En lille starterbase. Bare et sted, hvor vi kan respawn, når vi dør. Det vil altid finde et bedre sted til en starterbase. Og vi har fundet et bedre sted til en starterbase. Jeg ser til, er du sulten nu? Hvorfor bliver du aldrig sulten, mand? Jeg gad godt, der var en timer på det her, så man kunne se det. Bare sådan. Bare så man kunne se det. Jeg kunne godt tænke mig at se, hvor lang tid der er tilbage. I mellemtiden, der er vi at bygge nogle foundations, så vi kan lave en lille bit af base. Vi har 8 foundations, og jeg tænker, jeg ved ikke hvor, der vil være sikkert den her. Jeg forestiller mig, ikke nogen steder vil være sikkert. Jeg kan bare godt tænke mig en lille bitte sikker base, ikke også? Hernede, et sted, hvor der er sådan lidt åbent. Her for eksempel. Vi bygger like this. Like this. Like this. Lille forsigtig starter base, ikke også? Vi skal have bygget dem. Nej. Nej. Nej, nej. Nej, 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 nej. Nej, nej, nej. Jeg hørte dig godt. Nej, gå væk. Så nu lige se. Kan jeg tæmme dig nu? Er dig? Hvorfor kan vi aldrig? Ja, vi kan aldrig tæmme. Vi kommer aldrig til at kunne tæmme dem. Vi kommer åbenbart aldrig nogensinde til at kunne tæmme dem. Så det er jo selvfølgelig fint. Det er sådan, det er. Det skal jeg ikke. Vi farmer i mellemtiden. Så farmer vi bare. Ja, ja. That's what we gonna do, man. Vi har lidt forskelligt stuff, vi bygger her. Jeg kan også tage den her. Den her. Vi skal have nogle vinduer. Det her. Ja, ja, ja. Nu sker noget, ikke også? Kan I se det? Nu sker der noget. Den er stadig klar til at spise, så det er jo bare skønt, ikke også? Vi venter. Venter i spænding. I mellemtiden, så laver vi den fedeste lille starterbase her. Kunne lave noget af det sten, selvfølgelig. Ja, ja. To mere. Skal vi bruge raid? Jeg kan meget godt lide, at den lærer det hele af sig selv her. Det er jeg ret stor fan af lige nu. Like this. Og vi railings. Kan I se det? Lille forsigtig starterbase her. Ah, ja. Okay, den er ikke færdig nu. Vel? Nu har vi bare lige et sted, hvor vi lige kan være. Lad os lige se, hvordan det går med den. Jeg vil så gerne bare tæmme den. Altså, jeg har sadler og alt muligt stof, mand. Hvorfor bliver den aldrig nogensinde sulten? Hva? Hvorfor er du for evigt ikke sulten, altså? Hallo? Det er fint nok. Det er fint nok. Jeg er ligeglad. Laver vi to af dem her. Laver to af dem her. Laver to af dem her. Sådan der, mand. Det her, det bliver en smuk lille starterbase. Smuk, lille, bitte fin. Jeg har vendt den forkert. Jeg har vendt dem alle sammen forkert. Den bliver aldrig nogensinde sulten, jo. Okay. Og hvad skal jeg til for at lave en bed, så vi kan respawne? Okay, jeg skal bruge en del hide. Men på den anden side her var der, så vidt jeg husker, nogle dodos and the dodos. Så dem kommer vi lige til at finde her. Så skal vi sådan set bare fylde op i starterbasen, så er der alt det stop, vi skal bruge. Så er vi klar. Så er vi klar til eventyr. Dilu. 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 Miss, hva? Dilu. Jeg skal ikke sidde fast et eller andet sted her. Okay. Yeah, Dilu down. Okay, vi skal stadig bruge lidt mere height, så vi fortsætter lige kampagnen her. Udvidelsen her mod øst. Ej, det gør vi så ikke, det gør vi så ikke. Vi går den anden vej. Nej! Jeg skal ikke have den til min... Nej. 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 Du har givet op nu, ikke også? Please sig, du ikke kommer herover. Det gør den, eller mand. Det gør den, selvfølgelig. Problemet er, når den kommer herover. Okay, nu lader vi den lige dræbe os. Så løber den forhåbentlig tilbage til der, hvor den kom fra, og ikke æder den dino, jeg er lige ved at tæmme nu. Det vil lede med at være forfærdeligt. Hvad er du ved at spise? Hvad er du ved at... Hvad er det helt præcis, der foregår? Hvad ved du lige nu? Du ødelægger sikkert min base, gør du ikke? Den er irriterende. What? Var du sindssyg? Jeg skylder dig alt! What the? Hvordan gjorde det? Okay, den er vi nødt til at tæmme nu, hvis jeg ellers kunne tæmme den, men... What the... Hvordan gjorde det? Jeg tager for hårdt. Den er sindssyg! Og du stadigvæk ikke sulten. Jamen, det er jo bare fantastisk, altså. Basen er... Okay, ikke complete. Vi mangler stadig to ceilings. Okay, vi mangler stadig to ceilings, ikke også? Ceiling. Okay, så det mangler vi så wood til. Seriøst! Jeg skal ikke nyde noget af at slås med dig, mand. Hvis du vil æde min base, vil du være så... Æder du bare løs? Okay. Jeg ved ikke, hvorfor du er rød. Forestil mig, det ikke nødvendigvis er godt, men jeg ved det ikke. Jeg ved det virkelig ikke.
Du gør altså ikke noget, jeg gør ikke dig noget. Alt er fint. Er det dig, vi skal tæmme? Wait until it's hungry again. Hvorfor bliver den aldrig nogensinde hungry? Hva? Hvorfor gør den ikke det, hva? Du stadig ved. Bider den nu? Altså, jeg kan ikke have, at du går og æder min base. Okay, vi er nødt til at gøre det her. Vi er nødt til at gøre det her. Jeg er så ked af det, ikke også? Du reddede mig. Jeg skylder dig alt. Men hvad skal jeg gøre, altså? Hvad skal jeg gøre? Hva? Fortæl mig lige, hvad jeg skal gøre. Du prøver at bide min base. Du er konstant irriterende. Jeg ved, hvis du får en eneste god ven herude, så springer du på mig. Jeg kunne godt tænke mig at tæmme dig, men det kommer så ikke til at ske, vel? There we go. Og vi har alligevel brug for hide. For nu kan vi lave. Ja, det kunne vi så ikke være. Vi mangler lige de andre ting, men vi kan lave den nu. Så er sengen placeret. Med lidt udsigt. Udover det hele. Er du blevet sulten imellem? Ja, den sikkert ikke. Jeg bliver sikkert aldrig nogensinde sulten igen, den her. Den har været sulten en gang, og så tænker den, det er fint. Jeg skal aldrig spise igen. Jeg skal passe på vægten, ikke også? Af en eller anden årsag. Ja, wait until it's hungry again. Så bliver du hungry igen, altså. Jeg ved ikke. Den bliver aldrig sulten. Nu prøver vi lige noget, ikke også? Prøver vi lige noget. Ja, det er måske ikke en god idé at lade dem spise, Kamkin, vel? Jeg kunne bare godt tænke mig at se, om der sker noget så. Fordi sidst de blev sultne igen, så havde den lige været i kamp, nemlig. Det kan være, det ændrer på det nu, så bare håb, de ikke kan huske mig nu, ikke også? Bare håb, de ikke kan huske mig og tænker, nej, så ikke en flot fyr, der kommer der. Og ikke en, hey, det er sgu da dig for sidst, hva'? Ja, okay, de husker ikke noget. Okay, nu kan vi fitte den, men vi er selvfølgelig også færdige med at tame. Goddammit, får vi nogensinde tamet den her så? Vi får aldrig nogensinde tamet den jo så. Og vi er tilbage igen efter lang, lang, lang tid. Ikke for jer, men for mig tid søen. Fordi jeg ville tæmme den Austro-Raptor-ting. Jeg ville tæmme den, og den ville bare ikke blive sulten igen. Jeg har kæmpet med inifilerne. Jeg har ændret alt muligt det andet. Det ser ikke ud til at virke. Repair, hvem har ødelagt min railing? God freaking damn it. Så jeg har bare ventet. Det har taget et par timer, tror jeg. Jeg tror, den er klar til at spise det igen nu. Jeg har lige bygget basen, så vi har upgrade station her. Vi har modern pistol. Vi har en refining forge. Vi har et lille bål. Og hvad der er sket her? Hvorfor kan jeg reparere det? Okay, det er mig. Og vi har den her, ikke også? Og vi har lidt stofffinder. Vi har en blandt andet sadel. Og jeg er ret sikker på, at den er klar til at spise nu. Er du klar, basemand? Du skal ikke bare blive væk. Der var du. Der var den sadel. Okay. Feed cable to tame. Han har gjort det! Vores første tame. En Austro... Okay, Austroraptor. Det hedder bare en Austroraptor. Okay. I kommer til at skulle få lov til at finde navn til den, ikke også? Det er vores første tame. Og jeg forestiller mig, muligvis ikke den kommer til at leve så lang tid. Men den lever nu, ikke også? Lad os lige tjekke den stats ud. Altså, ikke også sadlen, den gør... Vi kunne også... Kan vi egentlig upgrade den? Det skal vi måske. Lige nu vil jeg bare gerne se, hvad den gør af skade. Hvor er dine venner henne? Lad os dræbe dine venner. Det har taget rigtig lang tid der, så alle dens venner er sikkert væk nu. Okay, så den kan hoppe. Den kan... Og den kan lave nu dobbeltslag. Dobbeltslag. Vi har da aldrig spillet med dobbeltslag før. Den kan brøle også, eller? Okay. Er der noget her, som vil æde mig? Okay, hvad leveler du, homeboy? Jeg glæder mig sygt meget. Den er kun level 80. Det er perfekt. Jeg glæder mig sygt meget til at få spyglass, så vi kan få lidt info. Det er en verden, vi er i. Oi! Se bare der! Du kan spise dig! Yeah! Okay, du fik level, Bassman. To levels lige ned foran, mand! Melee damage. Finder vi noget mere, vi kan flække? Jeg aner ikke, hvor meget liv de her ting. Fik en levels. En level mere, den får! Lad os lige få lidt mere. Okay. Jeg kunne godt tænke mig at dræbe Triken hernede også. Men omvendt, den er ret cool. Det kan også være, vi skal tæmme den. Jeg ved da ikke, hvad. Vi skal bare dræbe noget mere nu. Vi skal bare... Okay, inden vi gør noget som helst, ikke også? Lad os lige se, om ikke vi kan lave et... Hvad det hedder? Station... Det der! FMK Cable Table. Kan vi lave den her? Ja, tak! Fordi med den kan vi lave nogle speed upstairs, ikke også? Så den kan level up hurtigere. Sætter dig der. Tror jeg. Så lad os se... Consumables? Nope, ikke consumables. Other? Okay, så man kan crafte den i inventory, og ikke... Det er så fint, okay? Vi kan lave medium.
hvis vi havde metal. Vi har overhovedet ikke metal til det, så det kan vi så ikke, vel? Det kan jeg så farme til næste episode. Godt, at vi bare lige skal tjekke den lidt mere ud, bare lige for at se. Hvor meget skade gør du nu, Basmand? Ikke særlig meget mere. Lidt mere gør den. Lidt mere hotshot. Så det er ikke fordi, jeg tror, det bliver en total OP dino her. Men det er vores første ting. Hvis den her nogensinde dør. Den her nogensinde dør, kunne være fedt. Kom tilbage. Dø! Den er også kun level 360. Det er ikke fordi, den er noget OP eller noget, vel? Dø! Den bløder. Vi er så tæt på. Vi er så tæt på. Vi er så tæt på. Ah, det tog lang tid. Det tog lang tid. Der, jeg er nysgerrig på, når vi ligesom får nogle levels i den, og ser, hvad mere, meget mere kan den gøre. Der er 10 levels der, for eksempel. Der er 10 levels der, for eksempel. Så du kan umiddelbart ikke wood, fordi du fældede træ, jeg gjorde det, ikke? Du kan slå træerne, men du får ikke noget ud af det. Hvad med bær og sådan noget, kan du det? No, det kan den heller ikke. Hvad med vand? Hvordan har du med vand? Er du bange for vand, eller kan du godt lide vand? Jeg er rimelig glad for vand. Okay! Den kan hoppe i vandet. Okay, det er jo en vanddino, det her. Det er jo en vanddino, det her. Jeg mener, what the crap? Den kan næsten flyve. Vi har flight nu. Hvor er der, bor han? Jeg vil faktisk gerne dræbe den der, fordi vi har brug for dens chitin keratin. Kan vi få det? Spis den i numpen. Okay, hvis du lige kommer ind på land, det vil være nemmere for os alle sammen. Okay, vi vil lige klappe dig ind. Hvis vi bruger dobbeltslaget, så gør den en lille smule mindre skade. Til gengæld laver den to slag. Okay, lad os lige prøve at bruge dobbeltslaget. Så får den bare lutinger. Okay. Jeg ved ikke, hvad der er hurtigst der, for den kan også byde ret hurtigt nemlig. I don't know, lad os lige få den lidt op på land, til når den begynder at løbe sin vej. Jeg står bare hakker den i hovedet nu. Dø, skildpad! Skal vi lige have sådan en her? Lush, lush! Åh, det kan være fedt, hvis den døde. Det ville vi alle sammen synes var fantastisk. Den er tæt på nu, ikke også? Ej, jeg glæder mig så meget, Tyf. Jeg glæder mig så meget. Der var den! Okay, den her vil vi gerne høste selv, for vi vil gerne se, om vi kan få max mulig keratin. Keratin. 2 keratin. 3 keratin, det er 4. Det er ikke nok. Okay, vi fik lidt. Vi fik 11. Det er ikke nok, Bassemand. Vel? Det er ikke nok. Vi skal bruge meget mere end det jo. Men det bliver alt for første episode af ARK for vores Pyrea Fjorder server. Håber I kunne lide den. Smid den et like, hvis I kunne. Og for guds skyld, nu hvor ARK er i gang. Planen er 1-2 episoder om ugen. Please lad være med at skrive på alle mine andre videoer, hvor bliver ARK af. Jeg kan lige så godt sige med det samme. Det er mega irriterende, og det giver mig mindre lyst til at spille ARK. Så hvis du godt kunne tænke dig at se mere ARK, så lad være med at skrive spil ARK på alle de andre videoer. Det er en af de grunde til, at der er gået så lang tid mellem den her sæson og de andre sæsoner, fordi jeg mister lysten en lille smule hver gang. Det må jeg bare sige. Men vi skal fælde det der træ, og hvis I glæder jer til at fælde det træ, så smid videoen like, og så ses vi i den næste video.